Jeg hedder Berit Weisse og er partner i konsulenthuset PS4. Denne måneds tema hedder tidsrøvere. Og det er i virkeligheden ikke, fordi vi skal tale om tidsrøvere, men alligevel. Men det, der er det vigtigste, det er faktisk at træne dig til at blive tidens herre og ikke tidens tjener. Når man er tidens tjener, så bliver man omgivet af en masse tidsrøvere, der hele tiden går ind og tager, hvad de har brug for. Det kan godt være, at man har planlagt en arbejdsuge og en arbejdsdag, og måske ovenikøbet bare en formiddag, og i sit hoved og i sit mindset er fokuseret på, at det er det her, jeg skal nå i dag. Men inden formiddagen er gået, så er man måske blevet optaget af alt muligt andet. Det kan være både telefonopkald eller mails eller fysiske gode kollegaer, der kommer ind forbi og lige skal fortælle en om noget. Eller måske er der også nogen, der har brug for din hjælp. Og nogle af de udsagn, jeg hører ind imellem, det er, at det er svært, det er vanskeligt at holde fast i sin egen plan. Jeg havde godt nok en rigtig, rigtig god plan, men jeg havde måske for mange ting på planen, eller jeg kunne ikke sådan være afvisende over for dem, der kom forbi. Det er svært. Man må gøre det, man bliver pålagt, og hvis chefen kommer og siger noget, så må man jo rette ind efter det. Andre ting er, at der er nogen, der oplever sig selv som dårlige kollegaer, hvis ikke de hjælper, når nogen har brug for dem. Mit gode råd til de forskellige vinkler, det er, at lær at sige fra, også over for din chef. Altså, selvfølgelig skal man være opmærksom på, at man skal arbejde med de opgaver, som er vigtigst, og de opgaver, som efter en prioriteret liste er nødt til at komme forrest, jamen dem må man sætte fokus på. Men selvom at det er en chef eller en rigtig, rigtig god kollega, der kommer med og har brug for ens hjælp, så kan man måske godt tillade sig at sige, vil du være, jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, men jeg har først tid næste uge. At man på en eller anden måde virker mere professionel og ikke bare siger, jamen det skal jeg nok, nu gør jeg det lige med det samme. Og så når dagen er gået, jamen så er tiden også gået, og så sidder man tilbage med sine egne opgaver. Det er i hvert fald den måde, man en gang imellem får rigtig meget at lave, også i sin fritid og i sine weekender. Så planlæg dagen, vær bevidst fokuseret på, hvad er egentlig realistisk, og hvad er det, jeg skal sætte fokus på. Og lad dig ikke forstyrre, hverken af dig selv eller af andre. Vær selv opmærksom på, når du også måske kan blive din egen tidsrøver. Fordi det her, hvor man efterfølgende også kommer til at være selvbebrejdende og i virkeligheden blive irriteret over, at man ikke lige fik gjort det, man skulle gøre inden for rette tid. Hvis du vil læse mere, høre mere, se mere omkring personlig planlægning og det at komme dine tidsrøver til livs, så kan du dykke ned i bogresumer og i en artikel og også i det værktøj, som vi har om personlig planlægning og læse meget mere.